Mit navn er Emilie. Jeg er 22 år. Jeg kan snart ikke mere. Mine venner kommer senere. Og min kæreste. Jeg elsker dem, men jeg tror ikke, de forstår. Jeg er heller ikke sikker på, at jeg selv forstår. Jeg forstår ikke, hvad der foregår i det her hoved. Hvad så? Yes, man fandt. Du drikker. Woo! Så jeg starter. Ja, okay. Ja, og, yes. Kan du vente? Jeppe, har du noget, jeg kan drikke derovre? Skal du have en ny øl, eller? Ja. Ja. Okay. Det er okay. 6 tårne. 6 tårne? Var der ikke noget med de første? Det var, at der skulle man... Det første var det første. Emilie. Emilie. Hallo. Var det ikke noget med de første, der skulle man tage tårer, og så det andet, det galt noget andet? Jeg tror, det er din tårer. Er det mig? Mm-hmm. Okay. Ja. Jo. Nej. Once again. Boys and girls. Så må jeg bestemme alt det? Jo. Indtil kom vi fra du bestemmer det hele? Jeg bestemmer alt, Jeppe. Fuck, sjov. Mm-hmm. Okay, jeg tror, at den her, det er, hvad hedder det, 8 tårer. 8 tårer? Som jeg må give ud, fordi den er sort. Så jeg tænker, at du tager. Men jeg siger blocking. Because... Jeppe, du tager. Ja. Jeppe, drik 3 tårer. Nej, jeg tænker faktisk, at jeg bestemmer nu. Og jeg vil gerne have en tårer, din drink, så. Okay, så cheers. Hvad fanden foregår der? Jeg tror, hun var inde i en god periode. Ja. Skal jeg lige love for? Jamen altså, har I det godt sammen? Spil. Nej. Altså, det ligner, at hun sidder og flytter med Marie. Hvad synes du da? Hygger jeg? Ja. Det kan jeg godt se. Hvad foregår der? Hvad er du gang i? Hvad mener du? Du ved ikke, hvad jeg mener. Nej. Kan du slet ikke forstå, hvad jeg snakker om? Det, der sker derovre. Hvad? Ja, kan du ikke se, hvad du gør? Ved mig også. Og ved dine venner. Hvad mener du? Hvor du må fucking tage dig sammen. Jeg magter ikke at sidde og se på det der. Det er fucking pinligt. Forstår du slet ikke, hvad jeg mener? Jeg nægter at sidde og være model til det der. Kan du overhovedet ikke se, at det er fucking forfærdeligt for mig at sidde derovre? Hva? Hey. Hej. Er det okay?
told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.